Lad os snakke om noget, vi alle har oplevet på et tidspunkt: nederlag. Hvad sker, når vi fejler? Mange reagerer først ved at se nederlag som en endelig dom, som om det betyder, at vi ikke er gode nok. Men i virkeligheden er nederlag en vigtig del af vejen til succes, og at forstå dette kan ændre perspektivet dit helt. Nederlag bliver ofte set på som noget negativt, et hinder vi bør undgå for enhver pris. Men nederlag er ikke modsatsen til succes, det er en vigtig del af læringsprocessen. Hver gang vi fejler, er vi nærmere at finde ud, hvad som fungerer. Nederlag er en kraftig tilbagemelding, som fortæller os, hvad som ikke fungerede, og presser os til at blive bedre. Tag for eksempel Thomas Edison. Han fejlede mere end 10.000 gange, før han endelig opfandt den elektriske lyspæren. Hans berømte citat er: "Jeg fejlede ikke. Jeg fandt bare 10.000 måder, som ikke fungerer." Denne mentaliteten, at se nederlag som en lærdom, som et trin mod succes, er en grundlæggende egenskab for store innovatører. Et andet kraftigt eksempel er J.K. Rowling. Før hun skrev Harry Potter, mødte hun utallige afslag fra forlag. Hvis hun havde givet op et af de første, andre eller til og med 10. afslagene, ville verden aldrig have kendt historien om Harry Potter. Hendes nederlag var bare et steg i processen, som førte hende til succes. Nederlag er ikke bare en lektion i ydmyghed, men også en mulighed for vækst. Det tvinger os til at se indover, vurdere vores strategier og justere os. Når vi fejler, tester vi faktisk vores grænser og lærer af dem. Uden nederlag ville vi aldrig have motivationen til at udvikle os, innovere og blive bedre. Ofte lammer frygten for nederlag os. Hvad sker, hvis vi fejler? Hvad om folk lærer af os? Hvad om det, vi gør, ikke er bra nok? Denne frygten er naturlig, men den kan også hindre os i at tage det første sted. Hemmeligheden her er at forstå, at nederlaget i sig selv ikke er så ille, som vi forestiller os. Den virkelige fejlen sker, når vi giver op og prøve. En måde at overvinde frygten på er at ændre, hvordan vi ser på nederlag. Det er ikke et spejlbillede af vores personlige værdi, men en mulighed til at lære noget nyt. I tillæg kan det hjælpe at begynde med små skridt. Du trænger ikke at tage et stort sprang på en gang. Det vigtigste er at fortsætte at prøve, lære og vokse med hver fejl. Nå, stop et øjeblik og tænk på et nederlag, du har oplevet. Det kan være noget nyligt eller noget fra fortiden. Hvad lærte du af det? Hvad ville du gjort anderledes? Hver nederlag har en lektion, og det er vigtigt at reflektere over det. Når du gør dette, vil du indse, at nederlag ikke er noget at frygte, men noget, som bringer os nærmere succes. I sidste instans er nederlag en vigtig del af vores rejse. Det lærer os at være modstandsdygtige og fortsætte, når vi møder vanskeligheder, og innovere, når ting ikke går som planlagt. Nederlag er ikke et hinder, men en springbræt til succes. Det forbereder os på det, som kommer, driver os til at blive bedre og komme nærmere vores mål. Så næste gang du fejler,